Det regner, og det har det gjort hele dagen, så jeg kommer ikke afsted her i morges. Men nu vil jeg altså ud og se, om ikke jeg kan finde dyr eller kok eller lidt andet på en eftermiddagskurs. Så nu teste drejet. Vi var test med et gramhæssigt her på en fasandkørs. Så jeg tvivl om, at det var hurtigt nok til at reagere. Man trykkede på knappen, og fasanderne de pilede rundt i skubben. Men det er lykkedes. Thank you.